Hej idioter, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag er det transfer torsdag, og så skal jeg også lige sige, hvis I ikke har set videoen fra i går, den kom lidt sent ud. Det handlede egentlig bare om, at vi har lavet en reaktion på en sang om Darami, og den blev først udgivet kl. 19. Så vi må selvfølgelig først med sangen ud kl. 19, så det giver bare god mening. Så der er mange af jer, der ikke har set den endnu, så hop ind og se den. Det var rekordet, og det er også nede i linket i beskrivelsen. Ja. Og det er meget sjovt. Det var en god sang. Det var en ret god sang, ja. Ja, det synes jeg. Overraskende god. Lige præcis. Hop ind og se den. Nå, første rygte. Det er omkring United. Og det er, som nogen måske ved, så har De Gea ikke stået super godt i sådan det seneste års tid. Han er begyndt at komme ovenpå igen og har stået nogle ret fine kampe og lavet på gode redninger. Det gode De Gea tilbage. Men det betyder altså også, at vores unge keeper, Dean Henderson, som lige nu er på leje i Sheffield United, også var i sidste sæson og var med til at rykke dem op, han kommer så tilbage til sommer. Og han har sagt, at han vil elske at spille for United, men han vil kun gøre det som førsteholdsmålmand. Og altså, han er blevet spået til at blive keeper for det engelske landshold inden for et par år, hvis han bliver ved, som han gør nu. Han kommer højst sandsynligt med som backup keeper til EM til sommer, og der snakker om, at han måske allerede begynder at slippe ud Jordan Pickford af en anden trone. Så han er altså en keeper, der kan finde ud af noget. Men United har lige forlænget med De Gea. Det betyder altså, at Dean Henderson højst sandsynligt ikke bliver førstevalget. Og det kan man så se op og ned på, hvad man vil helst vil have. Men i hvert fald så er Dean Henderson rygtet væk fra United. Og lige umiddelbart så er PSG, som er i førersæde. Jeg håber godt nok ikke, det her det sker. Altså, jeg håber ikke, han skifter til nogen klub i England. Men udover det, så er jeg fløjtende ligeglad, så længe det ikke er PSG. Fordi jeg synes bare, hvis man har kigget på det seneste keeper, der har været i PSG, det er bare ikke topkeeper, og man bliver ikke udfordret på samme måde. Han er et kæmpe talent, og han er rigtig ung stadig. Og det vil virkelig bare være at skyde sig selv i foden og tage ham ned til Frankrig, hvor han ikke får udfordring. Han skal tage til Spanien, han skal tage til Italien, han skal tage til noget andet i hvert fald end PSG og Frankrig. Og så forhåbentlig ikke England, fordi jeg håber, han er bare en lille bit smule troværdig overfor United. Ellers skal han blive Sheffield, det er også meget fint. Nu siger du, at de ikke har så gode målmænd. Jeg kan jo godt lide Keylor Navas. Det har jeg sagt mange gange på kanalen. Ja, ja. Og jeg synes, at Keylor Navas er en top målmand. Men jeg forstår godt, hvad du mener. Ifølge, jeg tror, det er Roy Keane, der er ude at sige, at hvis det skulle være efter Solskjærs planer, efter hvad han har sagt, så skulle Dean blive. Og jeg havde ikke hørt, at de havde forlænget med De Gea. Fordi jeg havde faktisk også set... Jeg er sikker på. Jamen, det kan godt passe. Ja. Men jeg havde hørt fra Roy Keane, at ifølge ham, så den gamle class of 92, de ville gerne af med De Gea, tjene en god slag penge på ham. Det er også det, der giver bedst penge. Og så får Dean Henderson ind som fastmand mellem stængerne. Ung engelsk målmand, og det vil passe præcis efter Ole Gunners eget udsagn om, hvad han gerne vil. Det er også det, jeg mest hælder til. Jeg synes, De Gea er god, og jeg synes også, han gør det rigtig godt nu. Altså uden ham, så har vi nok også tabt det på... Der er gået flere mål ind på os, end der er gjort på det seneste. Men jeg synes bare, altså han begynder også at være lidt op i alderen nu. Og hvis man stadig skal nå at have en fin slat for ham, så kan man få det. Og så kan man investere det andre steder i truppen, fordi man får Dean Henderson ind, der har championship erfaring, eller Premier League erfaring nu. Altså jeg tror, han har lavet et drop i år, det var mod Liverpool. Altså så det er ikke fordi, han har dummet sig super meget. Og han har virkelig, virkelig løftet det her, den her defensive Sheffield United, til et helt nyt level. Så det vil være perfekt, hvis han kan komme til United. Jeg er helt enig. Ja. Sygt. Min første, det er... En lidt underlig ting, det er Juventus, der er ude efter en nier. Og det har noget at gøre med, at Ronaldo han er oppe i alderen. Higuain gør det ikke, som de håbede på. Altså han gør det fint, og det gør Ronaldo også. Men det, der så er problemet, det er, at de vil ikke bruge Ronaldo som nier, selvom jeg synes, det er der, han er bedst lige pt. Han er en poacher nu. Han er ikke lige så eksplosiv, som han var i gamle dage. Han er stadigvæk en verdensklassespiller. Men han er ikke den gamle Ronaldo, der kan sætte en 3-4 mand ud på kanten, og så komme ind og så afslutte. Han er mere ham, der skal stå der, og han har så meget know-how til at gøre det. Men de er stadigvæk ude efter nier. Og lige pt. På grund af Manchester City's band, det er jo ikke, stadig ikke sikkert, at det står. Det er sådan lidt meget... Lige nu der er det der i hvert fald. Ja, lige nu er det der. Det er for det her sagen, og så bliver det spændende at se, hvad de siger til det. Og hvis man tænker, at den gør det, så... er Juventus ude efter Gabriel Jesus. Og det synes jeg er super spændende. Jeg er meget vild med Gabriel Jesus selv. Jeg synes, han er pissefed. Og jeg kan godt lide hele hans historie med, at han stod og malede gaderne til, hvad var det, VM eller OL, og så næste gang, så spillede han. Ja. Og alle de ting, og den måde, han spiller på for City, jeg synes, han gør det godt, når han er derinde. Han scorer masser af mål.
har måske, jeg tror han har en af de bedste goals per minute ratio i Premier League. Fordi han er jo ikke, altså han er stadigvæk bag Aguero. Ja, hvis Aguero er frisk. Men et rigtig spændende skifte. Ham kan de få for 500 millioner danske kroner. Mm. Og derfor så er de også lidt ude efter Icardi. Men der er en lille finte her, og det er Icardi, han er stadigvæk ejet af Inter Milan. Og Inter Milan gider sgu ikke at sælge til Juventus. Det forstår man godt. Det forstår man 100% godt. Især ikke et fyr, der har været kaptajn. Og derfor så håber Juventus, at de kan overtale PSG til at bruge deres købsoption på at købe Icardi fri, og så lave et bytte plus penge med PSG, hvor PSG så får Pjanic, og Juventus de får Icardi i klubben. Og de kunne egentlig godt se, Icardi han var vanvittig, når han spillede, og han ikke lavede problemer uden klubbanen. Så hvis jeg var Juventus, så ville jeg gå efter Icardi. Det ville jeg også. Men jeg kan også godt forstå, hvis den er svær at pull off, den her. Ja, 100%, men jeg ville også synes, det var godt for PSG. Altså lige for at lukke den. De mangler lidt nogle midtbanespillere nu, ikke? Altså, jeg ved godt, de har hentet et par stykker ind, men der er jo ikke nogen af dem, der er sådan er virkelig, virkelig topklasse. Der er ikke nogen, hvor man tænker, det her, det er sgu manden nøn. Efter hvad Ratian måske har brød lidt ned. Altså, han er ikke lige så god, som han har været. Så tror jeg, at Pjanic, det ville virkelig være godt at få ham ind. Og så lige for at lukke op, noget, jeg synes slet ikke, han er god. Jeg kan virkelig ikke lide ham. Men du er også United, mand. Nej, men jeg kan godt lide Aguero. Og jeg kan også godt lide sådan lidt, så det er jo ikke fordi, jeg ikke kan lide Liverpool-spillere. Og Bernardo Silva for den sags skyld. Man City-spillere. Man City-spillere, ja. Jeg kan meget godt lide United-spillere. men jeg synes ikke, at Gabriel Jesus er særlig god. Jeg synes heller ikke, han scorer selvfølgelig mål. Men jeg synes ikke, at det er ham, der gør det farligt. Det er spillerne rundt omkring ham, der gør det farligt. Så jeg tror, at de fleste sådan, de sådan hurtige angribere vil kunne komme ind og gøre præcis det samme som ham for City. Så jeg er ikke så fan af Gabriel Jesus. Jeg er mere fan af Icardi og hele den byttehandel der. Det kunne være sjovt. Stem op i kortene. Hvem vil I helst have i Juventus? Icardi eller Jesus? Ja. Det næste jeg har, det er faktisk også omkring Juve. Og det er noget, vi lagde op på Instagram i løbet af ugen. Og det er simpelthen, at Rakitic, han er nok færdig i Barcelona. Eller han er færdig i Barcelona. Han er ikke den her vigtige midtbanespiller mere, som han har været. Og der kommer lidt nye kræfter til. Og det betyder simpelthen, at han skal ud og finde en ny klub at spille i. Og i den forgangne uge, han kommet med nogle sjove udtalelser, i hvert fald spændende udtalelser. Det er, han også gerne vil nå at spille med Cristiano Ronaldo, inden han slutter sin karriere. Og lige umiddelbart, så virker det som om, at det skal være nu. Og altså i hvert fald, hvis det skal nå ind i begge to og slutte deres karriere, de bliver at være nogle ældre herrer begge to. Så hvis det skal ske, så er det nu, netop fordi han højst sandsynligt ryger til sommer. Det synes jeg er spændende, fordi det vil også åbne lidt op for Pjanic-skiftet. Så vil der ligesom blive lidt mere plads til ham. Amerikanerne er blevet bekræftet, at han har været permanent til Dortmund det her i løbet af ugen også. Så det virker som om, at de begynder at åbne mere og mere op. Aaron Ramsey er også blevet rygtet væk fra Juve. Rabiot er også rygtet væk. Ja, og Rabiot for den sags skyld. Så de begynder at åbne rigtig meget op for midtbanen. Og ligesom give lidt mere plads til nogle nye spillere. Så jeg synes, det er spændende. Hvordan har du det med, at det rækker tyske smule? Det er jeg fint med. Der er overhovedet ikke noget. Og jeg kan også godt forstå, at han gerne vil spille Ronaldo. Ja, det er jo sindssygt at sige, at man både spiller med Messi og Ronaldo. Ja, det er også sådan, jeg har det. Folk de tror stadigvæk, at jeg hedder Ronaldo. Det gør jeg på ingen måde. Jeg har rigtig meget respekt for alt, hvad han har opnået. Så forstår 100%. Ja. Det vil være et kæmpe skifte. En anden midtbanespiller, som måske er på farten, og vi siger måske, fordi det er det samme som med Gabriel Jesus. City står jo stadigvæk til at være bandet, og derfor så går rygten rigtig meget på Kevin De Bruyne. Han er i min optik den bedste spiller, der er i Premier League, og derfor så skal han ikke være i en klub, som der ikke spiller Champions League. Og så måske bliver tvangsnedrykket. Det kan være, vi snakker om det i Sensationssøndag, hvis I godt kunne tænke jer at høre om det. Så husk at like. Men derfor så har det simpelthen været ude i den her uge her, rigtig mange engelske fodboldeksperter har været ude at sige, at Kevin De Bruyne, han er muligvis en af de få spillere, som der vil gå direkte ind i startopstillingen hos Liverpool. Og det gik så langt, at en af de her eksperter er med ude at sige, at hvis man skulle lave årets hold i Premier League lige nu, så ville der være 10 røde trøjer. Ikke United desværre, alt i Liverpool trøjer, og så vil det være en lyseblå trøje, og det vil være Kevin De Bruyne. Så meget tyder på, at hvis det sker alt det her med band og måske en tvangsnedrykning, at De Bruyne han vil drage mod Liverpool, og man kan godt forstå ham. De er, selvom de taber til Atletico i går, så... Så er det stadigvæk, altså det er verdens bedste klub. Ja, udenom så. Og den bedste klub i England, uden tvivl. Så det kan man godt forstå, og City kan have svært ved at beholde en spiller af hans kaliber, hvis de ender med at blive tvangsrykket, og de ikke kan generere de her penge, som der er, og i at have sådan en stor spiller. 100%.
Også fordi de får højst sandsynligt en kæmpe bøde, netop fordi det er financial fair play, de har brugt. Så de kommer nok til at skulle betale rigtig mange penge tilbage. Jeg læste også for eksempel, at Sané, den handel, vi har snakket rigtig meget om, som ellers var lidt død, den virker City som om, at de rigtig gerne vil have sted nu. Ja. Og det kommer nok til at være godt for Bayern, fordi han kommer til at gå billigt så. Men det er ikke min sidste, det er nemlig også med Liverpool, og det er, de har virkelig set sig varme på Timo Werner nu. De vil virkelig, virkelig gerne over hente den frontangriber, og det kan jeg til dels godt forstå. Ikke fordi, at Bobby han gør det sgu meget godt, men i min optik er han ikke en frontangriber. Jeg kunne godt forestille mig, at man lidt på den ene kant, Timo Werner på den anden kant, Salah, og så Bobby Firmino lige bagved. Det vil jeg virkelig, virkelig synes var nice. Det gør nok, at Kevin De Bruyne ikke kommer, eller hvis det Kevin De Bruyne kommer, så kommer Timo Werner nok ikke. Men jeg kunne virkelig godt se det, og det skulle være sådan, at Liverpool skulle lægge et bud inden for en uge, officielt bud inden for en uge på Timo Werner. Så det er super, super spændende, og altså, jeg synes, hvis det sker, altså jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Altså, det bliver virkelig, virkelig farligt så. Sådan helt, virkelig farligt. Men det betyder også, altså, så går man nok ikke lang tid før, der er en Mané eller en Salah, der ryger. Fordi så begynder man også at være der som, okay, vi bliver nødt til at investere de her penge, sælge spillerne, mens de er rigtig meget værd, inden de når at blive sådan dårlige eller gamle. Det siger ikke, de gør i dag eller i morgen, men det var nok ikke sådan super lang tid, hvor man så kan reinvestere pengene. Så det er lidt spændende, hvad Liverpools planer er, om de kommer til at have en Kevin De Bruyne, om de kommer til at have en Timo Werner, eller om de kommer til at sælge nogen overhovedet. For det føler jeg også, de bliver nødt til på et tidspunkt. Jo, 100%. Og det der med Timo Werner, han, det er også, at hans friklubsklausul, den har en udløbsdato. Mm. Og er det slut april, det tror jeg faktisk, det er? Det passer meget godt. Sidste dag i april, at der bliver den her frikøbsklausul på 60 millioner euro, altså annulleret. Og så tror jeg, at det er nogle helt andre beløb, man skal overbetale for, for ham her. Så det skal være snart, og det er skide interessant, hvad der sker med ham, fordi ja, han er en af de bedste angriber, vi har. Han er så. Skidespændende. Bayern er også ude efter ham. Jamen, han har snakket om til næsten alle klubber. Ja, han var også kort omkring Barca, han har også været kort omkring United. Der er virkelig, virkelig mange klubber, der er ude efter ham. Og jeg synes også, han er vanvittigt undervurderet. Ja. Han er virkelig meget. Ja, en mand, der scorer over 20 mål, så er han undervurderet. Ja, fordi det er fodboldkyndige, der snakker om ham, og så er det folk, der spiller FIFA. Ja. Det er ikke lige, fordi man hører folk snakke om ham, når han spiller godt. Fordi, måske også, fordi det er Bundesliga, men det er noget andet. Ja. Nå, min sidste, det er det, som titlen nok har været omkring. Martin Braithwaite til Barcelona. Og det ligner, det kommer tættere og tættere på. Vi lavede et opslag omkring det igen på Instagram. Hvis I ikke følger på Instagram, så op ind og følg på Instagram. Selvfølgelig også subscribe her også. Det vil også betyde rigtig meget. Men Martin Braithwaite til Barcelona, den er mere og mere sikker. Barcelona havde allerede været ude efter ham i slutningen af januartransfervinduet, fordi at vi havde den her skade her til Suárez. Det, der så er sket i mellemtiden, det er jo så, at Dembélé, han også har fået sin skade var værre end antaget, han blev nødt til at blive opereret, og derfor så har Barcelona nu fået, jeg tror det er 14 dage, man har, 14 eller 15 dage, man har til at hente en erstatning, hvis man har en skade, der er længere end 5 måneder. Og det er en regel, der både er i Spanien, men altså også i Frankrig, og jeg ved ikke om det andre steder, men jeg ved i hvert fald, det er de to ligaer. Jeg tror ikke, nej. Jeg havde aldrig hørt om dem før, i hvert fald. Og det der så er, det er jo super fedt for Barcelona, men det der så er rigtig nederen, det er jo så for Leganés, fordi i spansk fodbold, der skal man have en frikøbsklausul på sine spillere. Mm. Og Braithwaite, den er kun på 20 millioner euro, 150 millioner danske kroner. Og derfor så kan Barcelona jo nemt købe ham. Men Leganés, der ligger og kæmper for at overleve i La Liga, de kommer ikke til at kunne hente nye spillere. Mm. Og derfor så er der faktisk rigtig mange klubber i Spanien, som der er gået hen og set sig lidt sure for Barcelona. Og det kan jeg også godt forstå. Hvis man ender med at pille ham, så rykker de ned. Så rykker de næsten med garanti ned. Ja. Man kan så også sige, at så får de den her kapitalindsprøjtning på 150 millioner, og det bliver fint for en klub, der skal ned og spille i den anden bedste spanske række. Men det vil også være... det er jo bare et plaster på såret. Jeg vil hellere spille oppe. Ja, altså, helt ærligt, jeg vil hellere spille oppe. Det er bare et plaster på såret. Ja. Men der er rigtig mange ting, der taler for. Braithwaite, han kan både spille angriber, han kan spille kant, og det er en ting, som Setien rigtig gerne vil have. Derudover så er han forholdsvis målfarlig i forhold til, at han spiller en klub, der ikke gør det super godt. Jeg tror, det er 8 mål og 1 assist i den her sæson i alle turneringer. Og derudover, så har han samme agent som Frenkie de Jong. Og det er altså bare lige pludselig mange ting, der taler det op. Mm. De har brug for en spiller af hans type. Ja, han har måske ikke 100% niveauet til Barcelona, men som en erstatning, en midlertidig løsning, der synes jeg helt klart, at han er et rigtig godt bud. Og så tror jeg også på længere sigt, at han vil gå hen og blive sådan en Pedro-agtig bink-spillertype, der kan komme ind og så måske gøre noget indimellem.
Der har jeg noget spændende, fordi det er kommet frem. Det, jeg kan ikke huske, at læse det, men Barcelona's planer skulle efter sigende være, at han kommer ind nu her, og så spiller han som backup og som starter, hvis der er brug for det. Og så er håbet, at han kommer til at spille rigtig, rigtig godt til EM til sommer, og man sælger ham videre allerede til sommer igen i næste vindue. Så man altså kun har ham i de her 5 måneder, og kun ikke kan udfylde, så man kan forhindre en mere permanent løsning. Fordi, som du siger, han er andre sgu nok ikke helt niveauet. Han kommer ikke til at være ham, der afgør Champions League-finalen. Eller skal man selvfølgelig aldrig sige aldrig. Det gør han ikke, fordi det må han ikke. Nej. Han må kun spille i Spanien. Nej, okay. Men sådan, ideen i det. Man skal aldrig sige aldrig, men det er han sgu nok ikke lige helt typen, der går ind og gør. Men planen er simpelthen, at man sælger ham videre til sommer, hvis han spiller godt til EM. Og det kunne han godt gå ind og gøre. Han har været en forholdsvis vigtig spiller for os, indtil videre. Det er spændende. Jeg synes, det er rigtig spændende. Det er virkelig spændende. Det er pissefedt. Ja. Hvis I godt kunne tænke jer at se det, så skriv det ned i kommentarfeltet. Husk at subscribe, husk at tjekke videoen fra i går. Fordi ja, som sagt, der er ikke særlig mange af jer at se den, fordi den kom så sent ud. Men hop ind og tjek den. Det var bare en lille ekstra video, og det var sjovt. Fed sang. Virkelig fed. Og så er der ikke meget mere at sige end hygge idioter. Thank you.